Jeg satte pris på staden meget længe. Det var det bedste sted, hvor vi plejede at hænge. Jeg husker første gang jeg spillede i den grå hal. Det var dengang man kunne gå i boder og få tjal. Det var før panserne vi lege gennem og kropvisiterer folk der var på vej hjem. Det var før regeringen ville bryde freden og sende sine tropper ud for at rydde staden. Der gik ikke lang tid, så stod det klart, at nu skulle der gå panser i rutefart. Politikerne havde taget en masse valg, og coke er åbenbart bedre end hash-salg. Men husk det Christiania i kant, tak for at folk i udlandet kender til Danmark. Så hvordan sælger vi landet til turister? Uden staden er Danmark kun øldrikkende nudister. I kommer bare, hvis det er for sent at sige stop. I kommer bare, staden vil aldrig give op. I skal ikke tro, at det her det er en nem plan. Man kan ikke komme og vinde her på vores hjemmebane. I kommer bare, hvis det er for sent at sige stop. I kommer bare, staden vil aldrig give op. Selvom vi kommer for at se blod sprøjt, vil folk på staden altid holde hovedet højt. Jeg forstår ikke nogen folk er ligeglade, men regeringen bruger panser til at give flade. De prøver at få Christiania ned med nakken, men det er stadig kun blod ved snakken. For panser er lette at aflure. Der bliver stadig solgt tjal under jeres travtur. Lad være stress, bare smil, sådan er de. En panser er kun en anapil wannabe. Men noget af jeres træning må være galt, når folk rører benlås for at svine jer verbalt. I kan ikke komme snigende, folk skriger plus. I kan ikke møde op uden det ligner et cirkus. Hvad var grunden, hvis jeg lige skal spørge? I fik da konfiskeret meget mere tjal før, og nu kan I høje score en lille plade. Og for en stor push, jeg har tabet ikke en vild skade. I kommer bare, hvis det er for sent at sige stop. I kommer bare, staden vil aldrig give op. I skal ikke tro, det her det er en nem plan. Man kan ikke komme og vinde her på vores hjemmebane. I kommer bare, hvis det er for sent at sige stop. I kommer bare, staden vil aldrig give op. Selvom vi kommer for at se blod sprøjt, vil folk på staden altid holde hovedet højt. På staden må der ikke være hasboder, men i byen bliver der solgt tjal bag glasruder. Jeg forstår sgu ikke hvad I gerne vil. Nu er I spredt salget i stedet for at fjerne det. Så nu kan jeg gøre et syrekup. Jeg kan købe både våben og narko i min rygerklub, og dem har hver bydel nu minimum 5 af. Hey, tag en streg og røv en bank på vej hjem af. Jeg forstår ikke I kommer her. Hvorfor tager I ikke til Istergade og tjekker lommer der? Hårde stoffer kan man ikke få på staden, så I spilder skattepenge på at gå på gaden. Hvem får chancen? Hvordan klarer I den? Er det dem der kommer for sent eller svarer igen? Det ligner gymnasiedreng på første år, eller staldpiger der skal ud og børste hår. Der er ingen der slader når I afhører. Folk vil hellere dø under jeres gravkøer. I kommer bare, det er ikke os der er pivet her. Folk på Christiania vil slås for livet der. I kommer bare, hvis det er for sent at sige stop. I kommer bare, staden vil aldrig give op. I skal ikke tro at det her det er en nem plan. Man kan ikke komme og vinde her på vores hjemmebane. I kommer bare, hvis det er for sent at sige stop. I kommer bare, staden vil aldrig give op. Selvom vi kommer for at se blod sprøjt, vil folk på staden altid holde hovedet højt. Hvis det er for sent at sige stop. I kommer bare, staden vil aldrig give op. I skal ikke tro at det her det er en nem plan. Man kan ikke komme og vinde her på vores hjemmebane. I kommer bare, hvis det er for sent at sige stop. I kommer bare, staden vil aldrig give op.